Dennis, du fortsætter karrieren her i Lyngby. Hvordan kan det være, at det blev på Lundtoftevej, at du gerne vil fortsætte? Jamen, det er der rigtig mange gode grunde til. Jeg lige efter en klub, som havde rigtig godt fundament, som havde ambitioner, og som havde et setup, der ligner det, jeg kender fra Superligaen. Og jeg har spillet mod Lyngby et par gange sidste år i forskellige kampe, og jeg ved, at de har nogle utroligt dygtige spillere, og at de også har et godt hold, som vinder fodboldkampe og vil spille med i toppen. For mig var det ikke så svært at vælge Lyngby. Jeg synes, at det er en spændende klub, og jeg glæder mig utrolig meget til at komme i gang. Og hvad er det, du sådan konkret skal bidrage med? Du kommer med en del rutine fra både dansk og tysk fodbold. Hvad er det din rolle bliver? Jamen, det bliver blandt andet. Altså, selvfølgelig så skal man præstere på banen og gøre en forskel. Men jeg vil også gerne gøre en forskel uden for banen. Jeg vil gerne være en af dem, som hjælper de mange, utrolig mange unge, dygtige spillere, der er i Lyngby. Og så vil jeg gerne sørge for, at der er en stor grad af professionalisme, som jeg kender det fra min tid i Tyskland og selvfølgelig også i Superligaen. Og har du gjort dig nogle tanker omkring det projekt, som Lyngby Boldklub er gang i med mange nye businesspartnerskaber et højt ambitionsniveau om at komme tilbage i Superligaen? Har det været noget, der har tiltrukket dig? Ja, det var en af grundene. Ikke? Jeg vidste, at de havde ikke kun ambitionerne, men også mulighederne. Og det er selvfølgelig noget, som man efter mange år i fodboldbranchen ved, er utrolig vigtigt. At du kan nok så mange gode spillere og også have mange ambitioner, men hvis der ikke er nogen, der bakker op om det på sigt også, jamen så hjælper det ikke noget. Så det er alt sammen noget, som gør, at jeg er glad for at skulle spille i Lyngby. Og hvis du til sidst skal prøve at sætte et ord på, hvad du er for en type spiller, og selvfølgelig mange, der kender dig, men hvad er det, din spidskompetence er? Jamen altså, når jeg spiller nier, så er det at skulle selvfølgelig score mål først og fremmest. Det tror jeg, at de fleste trænere og tilskuere gerne vil se, og det er også det, jeg gerne helst selv vil. Men ellers så er det at være med til at sørge for, at vi får et godt presspil, og så også at kunne holde i bolden og være farlige på hovedstød. Og så ellers er det selvfølgelig også at bidrage med en ro og en rutine på banen.